have med på et eventyr. Ligesom en børnelokker. Nej, jeg er Peter Pan for pokker. Fra Ønskeøen. Et magisk sted fyldt med pirater. Pirater? Skal vi så til Somalia? Nej. Nej, vi skal til Ønskeøen. Stedet, hvor man kan få lige, hvad man har lyst til. Hår på dilleren! Ja, det er så det eneste, jeg ikke har fået endnu. Der var altså engang, at det her, det var meget nemmere. Det var i gamle dage. Der skulle jeg bare hoppe ind ad vinduet og sige, kom med, børn! Og så kom de med. Så, Peter Pan, vi skal jo nok tage med dig. Er det rigtigt? Vil I? Så skal I bare tænke på noget, som der er godt. Og så flyver vi. Chips! FCK! Nej. Tænk på himmelen den blå, med en masse stjerner på. Tænk på dig, piraternes sted, og dig som indianer med. Jeg tror altså, at han er på stoffer. Vi kan jo ikke flyve. Jamen det er da rigtigt. Der er noget, som der at vi har glemt. Tryllestøv. Klokkeblomst. Tryllestøv. Klokkeblomst. Hvor satan! Hej, Peter. Så gjorde det igen. Hvad fanden skal jeg op alle de trapper for? Du vælger fandme altid nogle børn, der bor på 3. sal, Peter. Altså, klokkeblomst, er det ikke lidt mere ligesom tykkeblomst? Bare fordi man har taget et par kilo på, så kan man altså godt være en fin og elegant fe. I er altså klokkeblomst. Vi har brug for dit tryllestøv, sådan at vi kan flyve. Jeg har jo sagt det til dig, Peter, siger jeg til dig. Jeg har ikke noget tryllestøv. Jokeren Snefed det sidste, jeg havde af mine patter i går aftes. Ved I hvad, klokkeblomst? Så giver du mig intet valg. Jeg må ryste det ud af dig. Slip mig for helvede! Slip mig! Så jeg har ikke noget. Hør børn, hvad foregår der deroppe? Det er vores far. Nu kommer han og fanger jer alle sammen. Hey far, der er en pædofil bøssespejder og en fed narkodværg heroppe. Hvad er det, som du har gjort? Hvad gør vi? Du må flyve. Tænk på det bedste, du vil. Snaps! Ja, fandme stop. Snaps!